Hey, fald længere ned. Kom helt med, Mads. Helt med. Kom, Frederik. Kom, Frederik. Kom, Tobias. Ja, kom igen. Frem på ham, frem på ham, frem på ham. Fint, Mads. Fald ned, K. Fald ned, K. Hurtigere. Hurtigere, K. Helt ned. Kom på ham. Tobias. Godt så hel. Sådan der, drenge. Chokolade, Tobias. Godt løb, det der selv. Karl Emil, du er simpelthen nødt til at blive længere tilbage. Det er alt for farligt, det der. Kom så hel. Kom så hel. Kom, Mads. Ja, Leon. Kom, gå. Gabriel, længere herover. Længere herover, Gabriel. Kom igen. Tæt på, Mads, kom helt ned til ham. Ja, vi er i gang, drenge. Kom, træk over i Frederik. Kom nu, Frederik. Kom, Frederik. Kom, Frederik. Flot pres, Mads.
Hey, angriber! Se hen! Hvad var det, vi skulle? Bare kom længere væk, Tobias! Længere væk, Tobias! Hey, Mads og Sahel! Hvad var det, vi skulle der? Jeg kunne se hånden, jeg vidste ikke, hvor der kunne være. Ja, det gjorde den. Står flot nu. Vi ligger i spagvæm, Gabel. Kom Gabriel, kom så Gabriel. Kom så hen. Salimil. Kom der, flot græs. Kom Gabriel. What?
Længere ned, Tobias. Sahel, kom nu. Få en pause. Kom ind og find mand! Han er nede i feltet!
Kom nu, Frederik! Pas, pas, pas! Nu vil jeg have den! Flot pres, det der! Pres på, K! Pres på! Pres på! Flot det der, Mads! Ja, videre, Andreas! Op og stå igen! Rolig vind! Ingen anden! Pres på! Længe op, Tobias! Sådan der! Tobias. Det er helt klar. Kom ind der. Så Tobias. Kom ind. Kom ind. Kom ind. Andreas! Kanon! Kanon! Bandespil! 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 Andreas! Tobias! Tobias! Nej! Tobias! Tobias! Vi
80 bakker. Kom igen, Sofie. Første bakke. Der er Gabriel, det er fint derinde. Så held. Kom, kom, kom. Kom. De vil krøl. Ja, det er ondt. Thank you.